Hvad er det? Det er en træhest. Du skal ikke være bange. Du skal ikke. Er han død? Ja. Han er blevet straffet af sin herre. Hvorfor har de gjort det? Hvorfor? Han har vist stjålet noget. Stod det forkerte sted, jeg ved det ikke. Men der er i hvert fald nogen, der har ment, at han skulle pines ihjel for det. Der er ikke noget, vi kan gøre. Halvdelen af hoffet ejer godser her i området. Og de bønder her, de tilhører sandsynligvis nogen, vi kender.